Godt. Det er ikke altid så let at finde frem til Thiemers Magasin, men jeg gør, hvad jeg kan for at gøre det bedst. Og vi er utrolig stolte af, at Asta Olivia vil indlede salonen her i dag. Fremover der vil vi have søndagslæsning hver søndag kl. 1, og det bliver en blanding af skønlitteratur og debat. Så hold øje på vores nye hjemmeside. Jeg håber jo, at Thiemers Magasins netop kan blive sådan et centrum for litterære events, og hvis I vil støtte det, så kan man også blive medlemmer nu. Medlem for 250 kroner om året, og så får man 10% på bogkøb og fortrinsret på populære events. Jeg skulle måske have haft billetter til det her. Jeg havde ingen anelse om, hvordan det ville blive, men vi er rigtig glade for, at der er kommet så mange i dag. Og inden jeg byder velkommen, så tænker jeg, at vi lige skal slukke vores mobiltelefoner. Yes. Vil du tage den her ud? Godt. Velkommen, Asta Olivia Nordenhof. Er det sådan, man udtaler det? Ja. Nå, men vi er i hvert fald super stolte af, at du ville komme i dag. Det er vi rigtig glade for. Og det var jo dig, der du ryddede jo bogsektionernes forsider for en vis anden ting, der gjorde det. Men det ændrer ikke på, at det er en fantastisk digtsamling, du har skrevet her. Og jeg vil lige referere lidt fra anmeldelserne, hvis I skulle have glemt det. Mikkel Brun Sangberg skrev i Politikken, at det er en brilliant digtsamling. Og Lars Bugdal skrev, nu skal du ikke røde. Lars Bugdal skrev, Nordenhofs digte er fantastiske, fordi de besynger livet konkret og bekæmper døden principielt, og gør det for fuldt brusende talent, og fordi de er talentfulde på liv og død og i dyb solidaritet med læseren og sig selv. Og også, jeg har et citat mere. Ture Andersen Eksø var også begejstret og skrev, at nogle af digtene blæser simpelthen benene væk under læseren. Så nu har vi aftalt, at Asta Olivia læser op kvarter 20 minutter, og så er der åben for spørgsmål, og så vil du signere, så er du nået at signere nogle digtsamlinger bag. Yes, kom. Velkommen. Lad os give det for. Jeg har ikke udvalgt noget særligt, så jeg tænker bare, at jeg starter fra en ende af, og så ser jeg, hvad der sker. Ja, det er måske ikke en meget god idé. En våd græsplæne og mig, det er dejligt at træde ud på den, har lugter af ahorn. Det nemme og det ensomme, ikke dø for egen hånd, ikke eje sig selv fuldstændig. Det lovmæssige og pligterne sørger for te og appelsiner til de syge, at livet kommer udefra. Morgens tidligste vand, nerverne er galere end jeg. Et billede af 3 unge drenge med mælkeskæg. Jeg googler dem, vil ikke vide mere om dem, end jeg gør. Bare være sikker på, at de ikke er døde. Nu må man forestille sig, at de er i Californien, engang en milkboy nu. Foroverbøjet på et bibliotek, en blomstret skjorte, hans sind kan man ikke få indtryk af på afstand, fingre mod mahogni. Og min mormors chatol, der begyndte at smelte bare på grund af nærhed til vinduet, så det nu må være overdækket af et lagen i de måneder, hvor solen er skarpest. Engang en milkboy nu, en kattepote mod et nøgent lår og kaktussen, der vokser hurtigere efter jeg stillede den i vindueskarmen.
et vindue og hvile sin kind mod meget køligt. Tak fra en tidligere milkboy slikker mælk fra de små hår på overlæben nu. Der var næsten tyst i svømmehallen, ingen i fitnesscenteret. Det er lyden af operationsstuer, en ophøjet saglighed. De få, der var i det store bassin, de stod som underlige vandfrugter. Thank you, milkboy, for making my life so quiet and pleasant yesterday, hvor mine bryster, jeg lå og undersøgte dem for knuder, indtil jeg blev helt hvid af kedsomhed og lavede popcorn og nudler. Jeg stod og kiggede på vandet i gryden, som om det var noget alvorligt, eller som om det eneste, der er tilbage af mig, er sådan en alvorsfuld førthed. Det er 2013, ikke 2006, hvor jeg sidder i en kirke i Helsinki. Nogen begynder at synge, jeg har købt et træsnit af Jesus på korset. Nu er det i brystlommen sammen med billedet af min kæreste klædt ud som soldat. Det er januar 2013, da kvindens var korsets tegn. Også og hun er ikke streng, hun er løsluppen. Et øjeblik skælver hun af raseri, så ranker hun ryggen, åbner øjnene. Jeg vil advare en anden kvinde, hun er blind mod de levende lys, da jeg gør det, falder hun næsten. Det er 2 dage efter det, at barejeren næsten ikke kan bære det. Han holder mig om skuldrene, holder mig skiftevis ud fra sig og trækker mig ind til sig. Han hedder også Olivia. Vi hedder det samme. Han er ved at gå i opløsning over det. Han elsker mig allerede for højt. At jeg er kommet for at minde ham om, hvor meget han nød at ryge cigaretter, da han var yngre. Det er 2000. Deromkring jeg bliver introduceret til lipgloss. Forud venter en åbenbaring af forglemmelser. Grej, man skulle have haft med sig et meget varmt efterår i London. Vi lige smalle om livet, min far og jeg, vores barnebryster stråler, og alle kan stråle sig i dem. Alle kan bruge os som de hunde, vi er, men hvad de ikke ved, er, at vi virkelig er hunde. Men hvornår at katten finder solstrålen, den smule galskab, og hvis en fremmed en gang prøver, hvor blød kattens pels er, alle er smittede. Min fars brune bryst under skjorten, han har gjort det igen. Stegt en farinbanan til perfektion, hvor i skabet vandglassene stod. Hånden søger mod venstre, og man ser det tydeligere fra sengen. Når han er spejlet i dørens glas, at han er ensom og træt. Derfra i niveau med gadelampen, jeg har det sorte ovenover og det blege gule nedenfor. Et myrebo af dråber og vejret, stille foretagsomhed, ingen ord. Og en kande bare med vand, der har stået i vindueskarmen længe, man vågner i kærlighed. En sval og umælet dragt, man iklæder, så det er 2013, sen februar. Det er 2004 i Marys seng, tæt på runddelen, da min mor ringer. Hun har fundet en rød Fiat, de kunne få råd til at køre rundt og rundt i en cirkel lige nu, sagde hun. Sen februar, det er mørkt udenfor. Genboerne ved det formentlig ikke, at de 3, der vasker op ved hver sin køkkenvask, nu deres køkkener udgør en stribe af lys. Sidde fuldstændig smadret og skrive om den gang fyrværkeriet føg om teltet på stranden, og vi holdt om hinanden indtil vi indså, at fyrværkeriet var rettet mod os, at nogen sigtede mod teltet fra afstand, og den styrke, der kom til os der, vi blev så arige og forelskede, kastede sten efter dem, der skød, hujede, knippede helt sindssygt bagefter. Det var om vinteren, men ingen frøs. Dagen efter beskrev Jonas, hvordan han hele natten havde drømt om sæler. Mig og Aslak holdt i hånden under soveposen. Vi havde den hemmelighed sammen om morgenen. Noget havde gjort os klar over, at vi elskede hinanden mere end vi elskede. Jonas købte vildt meget brød,
Frosne fisk, som blev ved med at være frosne. Nogen måtte påtale solopgangen, briste i vellyst. Siddende her nu have været 16, ville ønske menstruationen gik væk, ville ønske man ikke skulle høre for at være arrogant, når man siger, man ikke vil have børn. Jeg vil ikke have børn, så fat det. Flere liv og martre. Jeg har dræbt en killing engang, kastet den ind imod en væg, fordi den ikke ville tage imod mit barnebryst. Jeg gav på mig selv, på hele Gentofte, det aktiepis, det rige pis, det rige liv, være så nære, pas på. Jeg kommer og plyndrer jer med mine barnebryster, som er blevet gigantiske i mellemtiden. Jeg har taget 20 kilo på af de nye piller, her har I mig. Så passer det vel meget godt med det sidste nu. Gør det ikke det? Jo. Du skulle se mig, når du ikke er her, hvor glupsk jeg spiser, og osten skærer af i store humpler. Efterfølgende forsøger jeg at glemme, at det er sket, åbner vinduet. Genboernes vindueskarme er ofte pyntet med buketter. En mand kunne sidde foroverbøjet ved et bord. Man kunne synes, det var grådigt, lidt ufint, at han spiser salat direkte af skålen, men han er alene. Hans ryg er bred, hans underarme er slanke. Hans passion for udstoppede dyr, en mor og en ugle, står fremme på reolen. Af ensomhed kan man gå langt i sine antagelser, om han vil elske mig, som han elsker en udstoppet mor. Hvis vi spiste grød af skåle over for hinanden ved bordet, 2 strenge børn, man må få lidt vin. Hans lange underarme, det her kvarter. Da jeg var barn, markerede Sankt Anna Plads et tydeligt skel til den ene side, Frederiksstaden. Der var det vel meget, som det er nu. Kongefamilien bor der. Vi passerede Amalienborg, og Camilla sagde, det er dejligt ved det danske samfund, at man kan komme så tæt på kongefamilien, man kan stå lige uden for døren. Et langt ude ræsonnement, hvis man begynder at tænke over det, men det sagde jeg ikke til Camilla, hun var altid trist. Hun viste mig en brochure, psykisk sygdom og sex handlede om, hvilke komplikationer der kan opstå i et parforhold, når den ene part oplever manglende eller ændret sexlyst. Hendes analyse, det er altid deres egne problemer, de snakker om, ikke vores. Camilla bedrev rufferi på afdelingen, hvor vi var indlagt, forsøgte at få mig med, men jeg var for træt, slet ikke til de penge. Fra Sankt Anna Plads til den anden side, hvor jeg voksede op og senere overtog min fars lejlighed. Der var en del billige, ikke istandsatte lejemål i området dengang. I 90'erne blev ejendommen her købt af beboerne og omdannet til andelsforening, der blev taget et swap-lån. For et par år siden var vi samlet til en ekstraordinær generalforsamling. Det er ikke sjovt at gå fra andelsforening til andelsforening med det kedelige budskab, sagde en ung udsendt fra Danske Bank. Han forstod det ikke selv, sagde han, så I skal ikke skamme jer over ikke at forstå det. Så begyndte Julia at hejle, og med sin finger tegnede hun et Hitlerskæg på sig selv. Det førte til et kort ophold i mødet. Nu tænker jeg på Julia. Hendes sofa var betrukket med zebra, plus en sommerdag rakte hun et glas hvidvin ud til mig fra sit stuevindue. Jeg følte mig knyttet til hende med det samme. Jeg så hendes sofa, så kom vinen oveni. Min far var så latterligt glad for beslutningen om, at Nyhavn skulle brolægges og trafikken ledes udenom, som om endelig fik vi som fortjent kvarterløft. Som jeg tænker på ham nu, tænker jeg, at han næsten altid følte sig ydmyget. Jeg er heldigere end ham. Han ville være forfatter. Det kunne flyde med papirer i stuen, ufærdige manuskripter. Han var den første i familien til at tage en akademisk uddannelse. Han læste først nogle år på arkitektskolen, så nogle år på internationale studier, færdiggjorde ingen af delene.
Jeg fandt en collage, min mor har lavet, forskellige nøgne eller afklædte kvinder. Fotografier min far må have taget. Hen over collagen har hun skrevet internationale studier. Fordi jeg bor på min fars gamle adresse, kan det stadig ske, at jeg modtager breve tiltænkt ham fra folk, som ikke ved, at han er død. My beloved Tony, remember me, we met there, or there I remember your daughter, she had the biggest eyes. I can't even feed my own family. Remember we talked about how I should come to Denmark to visit you. I can no longer live here. The winter is coming or the summer is coming and that will only make it worse. The political situation, no one can make a living. Remember how we went to the mountains, how I stayed with you at the hotel, how I took your daughter to the beach. Remember how I gave you this or that, a ring, a pair of shoes. Can you help me get to Denmark in eternal devotion? Hvis det er kvinder, der har skrevet brevet, kan der være vedlagt et billede, hvor de poserer i undertøj. Hvis det er mænd, kan der være vedlagt et billede, hvor de poserer foran et sted, de og min far så har været. Jeg har arkiveret breve som dem, lagt dem i et plastikchatek og sat dem ind i en mappe, hvor der står papper på ryggen. Jeg har skaffet materialet af vejen, så jeg slap for at træffe afgørelser, om jeg skulle svare eller smide brevene ud. Jeg har været i tvivl, om jeg kunne svare noget, der ville være mindre nedslående end et manglende svar. I'm sorry to inform you that my father is dead. Hope you'll find your way out. My father, who may or may not have been a total fuckface, is dead and I can't help. Sorry. Det er omfattende, de ting ens far har lavet i verden. Hvis jeg alligevel tillader mig at fiksere ham på sofaen, en skål med yoghurt på gulvet, en taburet. Der ligger en bog og en avis. Han elsker mig, så blodårene bliver tydelige i panden. Armene bliver trætte, tæret af kærlighed, kvalme, når man elsker så vildt. Fordybningen under kindbenene tiltager, det ødelægger ansigtet. Han køber blomster, tulipaner på bordet, en mand i rød jakke set oppefra. Fra vinduet, han bærer på 2 bundter med tulipaner. Det er min far, jeg lukker ham ind. Han er et barn, men hans ansigt er ødelagt. Han ligger sig på sofaen, træt. Det er ikke nok, at det er blevet forår og suge inderligt på den cigaret. At leve med, at min far må leve med en voksen mands ansigt, når man elsker så tungt. Det er kroppens vilje, han siger til mig, du er en sindssyg kvinde. Brevet, det snollede brev, og blomsterne nytter ikke. Der er ingen mulighed for eksorcisme, det er forår, og han ligger på sofaen, han sover. Jeg bevæger mig forsigtigt gennem stuen for ikke at vække ham, undgår den planke, der knirker. Jeg ønsker ham hvile. Jeg ønsker, at han finder behag i stuens temperatur, at vatdynen, det glatte betræk, føles svagt mod huden som en fuldstændig tilgivelse. Jeg elsker dig også, når du vågner. Nogle gange tænker jeg på min farfar. Jeg har kun mødt ham en enkelt gang. Han kom med en sæl, en hel sæl, frossen. Den lå i en flamingoboks og var en gave til mig. Han ville låne 30.000. Min far havde ikke set ham, siden de engang tilfældigvis sad på den samme bar i Zanzibar. Jeg ved ikke, om han lever, men hvis han gør, vil jeg godt have, at han vidste, at jeg er vred på ham. Begge hans sønner, hans tidligere kone, er døde, kroppesyre til i længden. Han skrev bare, som min far muligvis er skrevet for folk rundt omkring i verden. Jeg ved det ikke. Jeg modtager breve og svarer ikke. Tusind tak. Det var stærkt.